Nej, men Sverige vandt fortjent. Jeg synes vi var bedre i starten af kampen. God på bolden. Så overtog svenskerne på deres måde at spille fodbold på, som kan være svært at spille imod, tror jeg, for mange hold. Så var vi ikke gode nok til ind imellem at tage initiativet i den periode, som de fik så. Men så synes jeg, vi sluttede de 20 sidste minutter også som det bedre hold. Og fik heldigvis scoret det ene mål. Men et resultat, som vi kan leve med, heldig, ja måske. Der var også et straffe, som vi måske skulle have haft. Men når man kigger bag på kampen, så var det det, vi kunne få ud af kampen. Så Sverige vandt fortjent, ingen tvivl. Var du overrasket over, at Sverige pressede så højt, som man gjorde under store deler af matchen? Nej, vi var ikke overrasket over. Jeg synes bare ikke, vi udnyttede det godt nok, fordi der er både fordele og ulemper på et værhold, der presser så meget. Og ulemp lå måske også, at Sverige gik død til sidst. Og det kan man sige, det udnyttede vi så ved at score det vigtige mål. Når Albanien mødte jer her i parken, forstod jeg, at Albanien pressede også veldig højt. Nej, ikke så meget som Sverige. Ja, ikke de pressede lidt, ja. Du siger, at Sverige har en helt anden fodboldsfilosofi. Ja. Hur känner du at ni tacklar det? Hur känner du at ni er at spela mot den typen av fotboll? At vi takler det. Ja, nej, hvordan synes du, I spiller mod den type af fodbold? Jo, men nogle gange udnytter det selvfølgelig. Der var stort bagrum. Det synes jeg ikke, vi var gode nok til at udnytte simpelthen. Men det skal du selvfølgelig med den slags hold. Hold, der presser højt selvfølgelig, men der har du nogle valgmuligheder. Men du skal selvfølgelig, når du først kommer længere op ad banen, så skal du prøve at udnytte dem. Og det var vi ikke gode nok til. Der var vi individuelt ikke stærk nok, som vi havde håbet. Du gjorde jo 2 udskiftninger, så fort Sverige havde gjort 2-0. Var det, indgik det i din plan? Ja. Det var plan B. Det var plan B eller C, eller hvad det nu hedder allesammen. Ja. Ja, det var det. Hur ser din plan ut inför kampen på Backen? Lige nu ved jeg ikke, men vi skal have en i hvert fald. Vi skal ha? Vi skal have en. Ja, du skal have et mål, ja. Men jeg ved ikke, hvad det er for en nu. Okay, jeg forstår. Tycker du, at det er en öppen match efter resultatet fortfarande? En open kamp? Open kamp, ja. Den er totalt open, som jeg ser det. Oha. Det bliver spændende. Okay, tak for hjælpen.